Du er i dag på det, der hedder ressourceforløbsydelse. Ja. Hvordan mærker du, og hvordan har du oplevet de sidste måneder lige de her prisstigninger? Jamen prøv at høre, mange andre, vi har jo igennem de sidste mange år på de her overførselsindkomster, som måtte skære ind til benet fuldstændig enormt allerede. Vi har ikke opsparingerne at trække på, fordi opsparingerne er der simpelthen ikke økonomi til. Forbrugerrådet Tænk siger, at et rådighedsbeløb for en enlig og et barn skal være på 7500, men der er mange enlige og et barn, der slet ikke har 7500. Vi har ikke en sommerferie, vi skal sætte over styr. Når jeg ser artikler med folk, der siger, at de skal nøjes med kun at drikke mælk til én måltid om dagen. Folk på overførselsindkomst har altså gjort det her i flere år. Så jeg kan ikke forstå, hvordan man kan sige, skær nu livremmen længere ind, fordi det har vi allerede gjort i flere år. Og det er præcis hvor skal vi skære yderligere? Du bliver simpelthen nødt til at komme ud i samfundet. Du bliver simpelthen nødt til at sidde som os familie, der skal bruge timevis på bureaukrati og forstå lovgivning. Jeg er mor. Jeg er mor til et barn med særlige behov. Giv mig lov til at få lov til at være det, i stedet for, at jeg skal være sagsbehandler. Jeg skal være jurist. Jeg skal være politiker. Jeg skal jo kende lovgivningen næsten bedre end jer, der lovgiver den. Altså, det kan jo ikke være rigtigt, at jeg ikke kan få lov til at tage mig af det, der er allervigtigst, og det er mit barn, uden at jeg skal slås med jer. Undskyld, for det føles virkelig sådan for vores position, at vi konstant skal slås med jer. For I hører os ikke. Vi bliver glemt. Hvis man ikke er så ressourcestærk som dig, hvis man ikke har ordet i sin magt, som du har, hvad er det så for et system, man oplever? Jamen, man giver op. Man giver simpelthen op. Altså, man stopper med at tage kampen, og man er på kollisionskurs. Og før eller senere, så rammer det altså evnen til at få lov til at bestå som familie. Fordi lige pludselig, så er der et system, der også kommer og siger, jamen, du kan jo ikke varetage dine børns behov, når du ikke engang kan varetage dig selv, og du ikke kan tage dig sammen til tingene. Og så sætter man jo det der, hvor jeg siger om regningen, altså ved ikke at sætte ind nu, ikke? Og så skaber man jo en mulighed for at gøre regningen større. Fordi lige pludselig, så er der børn, der lige pludselig ikke skal være i den familie længere. Og hvad koster det ikke samfundet at fjerne børn for en familie, der går ned med stress, til at sende dem ud til en psykiatri, der heller ikke kan hjælpe dem? Altså, jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Det går ondt, og det er ikke mig, jeg snakker om her, men det er, jeg ved, der er mennesker. For jeg tør godt at tage kampen op. Jeg tør godt at sige, det her det bip, ikke i orden, må jeg hellere sige. Men der er bare mennesker, der ikke har den kamp, guys.